du skulle være i tvivl, så hedder han Mika Vandborg. Det er Søren Andersen, og vi er Electric Guitars. Electric Guitars har lavet en liveplade. Optaget rundt i 10 byer i Danmark i 2018. Udkommer på vinyl. Ja, ja, og på compact disc. Og streamingtjenester. Fremragende julegave. Jeg er enig. Hvor vi skal sige, hvornår den udkommer. 6. december kommer der en plade. Ja, skal vi sige, hvad den hedder? 10 songs, 10 cities på vinyl, CD og på streamingtjenester. Det er live, og vi har ikke snydt og sunget bagefter eller alt muligt. Det er måske ikke altid lige godt. Nej, nej. Det kan jeg ikke sige.